Demokrati, hvad er det nu lige, det er? Jeg aner ikke en pind om det der. Jeg er ikke helt sikker, men heldigvis så får jeg nogle gode råd af en hel række eksperter. Hvad er demokrati? Det er, at alle har lige ret til at sige, hvad de mener, og alle har lige ret til at mene ting. Alle kan være enige, og de skal bestemme, hvem der kan være statsminister og sådan noget. Jeg synes bare, at det er, hvor man alle skal bestemme noget, som de gerne vil. Det er, at jeg synes ikke, der skal være en, der bestemmer over hele verden. Jeg synes, at alle skal have lov til at bestemme lige, hvad de vil. Alle har lov til at bestemme, eller stemme på dem, man vil, og har lov til at gøre noget. Er I altid enige? Nej. Hvad gør I så, hvis I bliver uvenner? Gå væk fra hinanden. Gå væk fra hinanden? Ja. Har I nogensinde været så meget uvenner, at I ikke bliver gode venner igen? Du har? Med hvem? Nej, jeg har ikke, men så tager vi det op til et klassemøde, og så løser vi det der. Hvordan løser I det? Vi taler om det, og så, så en af lærerne, sådan, så bliver vi gode igen. Hvad kan I bruge demokratiet til? Altså, på nogle punkter, så kan man faktisk ikke bruge det til så meget. Man skal lige meget ratio. Så hvordan kan I bruge demokratiet? Alle skal bestemme sammen. Men hvordan kan I gøre det? At vi stemmer. Men har I nogensinde gjort det? Ikke os. Jeg har ikke stemt. Har du nogensinde brugt demokratiet til noget? Ja. Siger du det bare, fordi han siger det? Nej. Hvis du er uenig i noget, som de andre mener, siger du så, hvad du mener? Ja. Men hvad med jer? Altså, det I laver mellem hinanden, kan I bruge demokratiet til noget? Hvis alle hellere vil noget, jeg ikke vil, så bliver du nødt til at hoppe med på det. Ja, men siger du, jeg er uenig, inden du bare hopper med? Nogle gange. Har I nogensinde været uenig med jeres lærer? Ja. Hvad med dig? Hvad gør du, hvis du er uenig med læreren? Jeg rækker fingrene op og siger, jeg synes altså ikke, det er en særlig god idé. Hvad med, vi prøver at spørge nogle andre, om de har en bedre idé? Er der nogen af jer, der er utilfreds med et eller andet her i Danmark? Jeg synes bare, at det er ret dårligt, at man bruger en hel masse CO2. Kan I gøre en forskel? Så man kan jo, jeg kunne jo sige til min mor eller far, at de skulle stemme på, at vi skulle bruge biler, der kører på batteri eller strøm, i stedet for CO2. Når man ser ting, der bare ligger og flyder på i gaden, så kan man finde en skraldespand og smide det i. Man kan lave en skraldespand ud af pap. En skraldespand med pap? Ja, og tape. Med pap og sæbe? Tape! Og tape? Sådan. Ja, altså hvis det er det, man går op i. Men hvis man nu for eksempel vil have sænket hastighederne på vejene, så kan det være, så kan der være lang vej fra en kasse af pap. Ja, så kan man jo bare lade være med at lave motorvej. Man kan bare sige det til ens mor og far, så når de skal stemme, så kan de bare stemme på det parti, der siger det. Man kan for eksempel demonstrere. Der er jo nogen, der demonstrerer, fordi at de ikke synes, at det er retfærdigt. Er der nogen af jer, der er i elevrådet? Ja. Det er du. Har I fået gennemført et eller andet, mens du har været i elevrådet? Toiletterne er blevet lidt bedre. Har I noget med elevrådet at gøre? Ja, vi kan komme med nogle forslag til Lukas, hvis vi nu synes, at der skal være nogle flere basketmål eller et eller andet, så kan vi sige det til Lukas, og så kan han tage det op. Det her, det var så 3. klasses bud på, hvad demokrati er. Jeg er stadig ikke helt sikker på, hvad det er, så derfor er det vigtigt, at du og din klasse melder jer til konkurrencen og giver jeres bud på, hvad demokrati er.